Jo, hvad så alle sammen? Velkommen til min YouTube-kanal. Mit navn er Benjamin. Og i dag, der skal vi ind og få lavet noget ved mit hår. Jeg skal have lavet lyse striber i mit hår. Og vi skal se, om det kan klæde mig. Jeg har været lidt spændt på det, har været lidt usikker på det, men nu tager vi ind og ser på det og snakker om det. Så jeg tænker bare, at vi tager dig ind nu. Jeg er på vej ned til bussen, fordi så skal jeg ind til Ali, Amsterdam Salon, ind og få lavet mine striber. Jeg er spændt på det, men vi tager det, som det kommer. Okay, folkens, nu er status så, at jeg er kommet ind til Viborg, som I nok kan se. Og jeg skal ind og få lavet noget ved mit hår, som sagt. Jeg skal lige have noget at spise først, og det tager jeg inde på Kavan. Nu er jeg i hvert fald landet i Viborg på stationen her, som I kan se. Så lad os bare komme derned af. Så er vi ved at være deroppe af. Jeg vil lige sige, at jeg er trofast inde ved Kavan. Jeg spiser der dagligt. Og ja, det er fedt nok. Så jeg går dagligt den her tur her. Og så ligger Kavan lige derinde. Så det er nice. Så vi lander på Kavan her, og det er Hattie her, der styrer Kavan fuldt ud. Så ja, og det her det er simpelthen butikken. Og det er jo en stor forretning, kan man sige. Der er plads til lidt af hvert herinde. Så ja. Hvad har du at sige om Kavan? Jeg vil bare sige, hvis I har lyst til en god pizza og god durmer, så er det herinde, jeg er. Og hvis I skal have nogle rigtig fede billeder og autografer, så er det Benjamin. Lige præcis. Jeg sidder herinde. I kan altid finde mig herinde. Jeg spiser herinde dagligt, som sagt. Det er faktisk rigtigt. Så ja, har du ellers... Det smager så godt, er det rigtigt? Ja, lige præcis. Har du ellers en ting at tilføje? Nej, verdens dejligste mand. Lige præcis. Ali, nokkel på det. Nokkel på det. Du er for vild. Super. Så har jeg lige mødt Marley her, og han er simpelthen, han har været med i klassen. Ja. Sæson 15, var det ikke det? Jo, 15 og 16. 15 og 16, og du spiller Leo. Ja. Sindssygt at møde dig. Ja. Så ja, altså jeg vil bare sige, du er god til at spille, det må jeg sige. Tak skal du Jeg have. har godt set dine afsnit, mand. Ja. Det er virkelig fedt. Og det er også godt at møde dig. Ja. Og jeg vil bare sige, at du spiller godt. Tak skal du have. Og ja, hvad synes du egentlig om hvad synes du egentlig om mig? Ja, du er den fedeste. Tusind tak. Af mig og alle mine venner, vi synes, du er virkelig varm. Jeg synes også, du er fed. Tak skal du Du er have. brandvarm, bror, mand. Tak. Så fik jeg noget at spise inde på Kavan, og nu går turen videre til Amsterdam Salon, hvor Ali han er. Så det ser jeg frem til, og det er jo så smart. Kavan og Amsterdam Salon, det ligger tæt på hinanden. Nu er vi her allerede. Amsterdam Salon ligger lige derinde, og det er derinde, jeg skal have striber i mit hår. Så det ser jeg frem til. Så lad os gå ind og se. Så er vi i Amsterdam Salon, og Adam er her. Ja. Og han hjælper til i butikken, ja. Jo, selvfølgelig. Det er mega fedt at møde dig. Ja, også dig. Også dig. Jeg skal få lavet striber i dag. Ja, det Så det ser jeg frem til. Ja, Tror du, det vil klæde mig? Ja, det gør det. Jeg tænker, det vil klæde mig. Alt klæder dig. Alt klæder dig, bror. Tusind tak, bror. Så bror, har du noget tilføjet til videoen her? Alle sammen subscribe til kanalen. I hørte manden her. Så har Ali lige lavet noget ved mit hår her. Og så skal jeg egentlig bare vente 50 minutter nu. Ali, har du noget at sige? Ja, det er part 1, så skal vi gå til part 2. Lige præcis, part 2. Så nu skal jeg egentlig bare vente 50 minutter, så I skal glæde jer til at se resultatet til sidst, når vi er færdige. Så har jeg lige sat mig herude bagved, og nu er der en halv time tilbage, så vi skal videre med projektet med mit hår. Jeg glæder mig egentlig bare til at se frem til, hvordan det ser ud. Om det er noget, der klæder mig, eller om det er noget, der ser mærkeligt ud. Men Ali har sagt, at det klæder mig, så det går jeg vel ud fra. Så jeg ser frem til det. Lige nu sidder jeg bare og slapper af, chiller på min telefon. Så ja. Så sidder jeg her, så vi lige går i gang med part 2 her. Er vi ikke det, Ali? Diego, part 2. Part 2, mand. Så hvad har du at sige til YouTube her? Det bliver godt. Det bliver godt, det her. Exciting. Så I skal glæde jer til at se resultatet. Det bliver sindssygt. Opdaten lige, at jeg har været hen og købe noget drikkelse til mig og Ali. Ikke også, Ali? Og nu skal vi simpelthen vente 40 minutter igen. Og hvad sker der så efter 40 minutter? Så skal vi se shampoo på, silver shampoo. Lige præcis, og så er vi snart færdige. Så I skal glæde jer til at se resultatet. Det bliver spændende. Status, at vi er kommet lidt tættere på. Og han har lige puttet noget shampoo i. Ikke også, Ali? My brother. Så det er status her, at nu skal jeg lige vente 5 minutter mere. Og så skal han vist til at gøre det sidste. Var det ikke det, du sagde, Ali? Yeah. Så ja, jeg ser frem til det. Jeg er spændt, men jeg er sikker på, at det kommer til at se knaldgodt ud. Okay, nu er status, at vi er ved at være færdige. Og det er det her. Det er sådan her, mit hår
at komme til at se ud mega fedt. Ali han er god til det. Det er det hele værd. Ventetiden værd. Så kan I lide det derude? Skriv en nice kommentar, det vil jeg vildt gerne høre. Og så har jeg også lige mødt Emil her. Han er herinde i stuen her, eller herinde i det her rum her. Emil Andersen, hvis der er nogen, der kan genkende ham. Hvad så alle sammen, så mig og Benjamin sammen igen. Sammen Det er igen. Så længe siden vi har været sammen, og hans hår det er så flot. Ja, hvad synes du egentlig om det præcis? Jeg synes det er mega fedt. Jamen Jeg synes, det er altså, mega fedt. jamen, du, Mega nice. jamen dit hår det er også mega flot. Tak for det, det kan godt være, at jeg skal have farvet det nu, hvor du også har fået dit Ja, farve. lige præcis. Ja. Men altså, har du noget at tilføje ellers? Husk at like og subscribe til Benjamin, han er den varmeste. Husk at like og subscribe til Emil, han har også en YouTube-kanal. Og en Instagram og alt muligt. Så ja, så hop ind og tjek det ud her. Så vil jeg sige tak for i dag, og tusind tak fordi, at du klippede mig, Ali. My brother, always Og welcome. tak fordi du gav dig tid til mig. Oh, Du always, er bro. stilet, Ali. My brother, Du er love, stilet, love, du er love, brandvarm. love, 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 love. Husk at blive klippet hen hos Ali, hvis du bor til på Viborg, Amsterdam Salon My hele vejen. brother, my brother, tusind tak. Thank you. Og så har du noget at tilføje, Ali? Hvad har du at sige til dem? Stay good, be good, be nice. Ja, husk at like og subscribe. Sig. Oh, like and subscribe, of course, man. Benjamin, vi skal support Benjamin. Ja, vi skal Always support. we support Benjamin. Vi skal support Ali. Benji, for some good, happy videos from Benji, he always make. Ja, du er for vild, Ali, og du er for sej. Og tusind tak for de her tak. striber. Skriv ned i kommentaren, hvad I synes Yeah. om mine striber. Yeah. Er det ikke det, de skal skrive i kommentaren? Skriv i kommentaren. Dude. Vi ses, Ali. Vi ses, bro. Vi ses meget snart Tak igen. for i dag. Tak for i dag, bror mand. Vi ses, Ali. My brother. My brother. Status er, at nu er jeg hjemme fra Amsterdam Salon og hjemme fra Viborg. Så nu tænker jeg egentlig bare, at jeg vil tage hjem af. Og så skriv endelig, hvad jeg synes om min nye hår. Klæder det mig? Skal jeg fortsætte med det? Eller skulle jeg bare have valgt sort hår, som jeg altid har haft? Skriv en kommentar. Og så må du meget gerne like og subscribe. Og så tænker jeg bare, at jeg laver en update her, når jeg kommer helt hjem. Så ja. Så nåede jeg hjem. Og jeg vil bare sige tusind tak til jer, der så med på den her video. Og tusind tak til Ali, som klippede mig. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi han gav sig tid til mig i dag. Det betyder virkelig alt for mig. Ali, han er virkelig en flink person fra hjertet af. Så hvis du bor nær Viborg, han kan klart anbefales. Virkelig. Så tag gerne ind til alle, hvis du bor nær Viborg. Ellers vil jeg bare sige tusind tak, fordi du så med på den her video. Husk at like og subscribe, hvis du vil se flere til sådan nogle videoer her i fremtiden. Ellers så tænker jeg faktisk, at jeg vil begynde at uploade mere på YouTube. Jeg har ikke været så aktiv på den, men det er fordi, jeg har en TikTok, som jeg har lidt flere følgere på, som jeg bruger næsten hele tiden. Den kommer til at stå lige der. Og så kan du hoppe ind og tjekke den ud, ellers så følg min Instagram. Mit navn er Benjamin, og du må have en fortsat god dag, og så ses vi derude meget snart. Hej.